tisse over. Du vil op i bad. Godmorgen, Mikkel. Godmorgen, du. Skal I bedre? Se op. Hey. Er du frisk? Anders. Vi er en friskole med kostafdeling, beliggende i Haderslev Kommune. Vi har plads til 36 børn, der bor her, og så har vi en del dagelevpladser. Vi er jo en god blanding af en kostskole og et opholdssted. Vi er meget tæt på børnene, vi er ikke så mange. Vi vægter det lille miljø, hvor de voksne er kendte for børnene. Vi mener, at man skal forsøge at inkludere børnene mest muligt og skabe nogle forhold, der relaterer sig til det omgivende samfund. Det vi skal have lært børnene, det er, at mennesker er forskellige, og vi har forskellige behov, vi har forskellige måder at reagere på i forskellige situationer, og det skal man kunne respektere. Godmorgen. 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 Har du sovet godt? Ja. Det er dejligt. Vores skoledag starter med klokken 7:15. Ringer det ind til første time. Alle eleverne stiller op på rækker i forhold til, hvilken klasse de går i. Når der så er helt ro på flokken, så går vi ind og har morgensang. Godmorgen, Smukke. Godmorgen. Og så går vi ellers i gang med dagens undervisning. I basisklasserne er vi 2 lærere på, og det er vi dels, fordi vores elever har brug for meget støtte, men også fordi de elever, vi har inde i basisklassen, er aldersmæssigt svingende fra 11 år og op til 16-17 år. Deres faglige niveau er også meget forskelligt. Vi underviser lige fra 3. og 4. klasse og op til 8. klasse. Godmorgen. Kan I have en helt fantastisk dejlig dag? Tak for det. Hovedvægten af vores elever er enormt skoleforskrækket og har svært ved at skulle være i et klasseværelse og opleve det som noget positivt. Så den største udfordring er egentlig at prøve at vise eleven, du kan være tryg her, du kan regne med os. Hvis du har brug for hjælp, så hjælper vi dig. Vi ved, du kan nogle ting, og vi skal nok få dig derhen. Prøv at finde en blyant, og så lægge resten væk. Og så er det, I skal huske på, at højden, det var det, vi snakkede om sidst også. Det er den, der går vinkelret på helt op til spidsen. Så den, der man skal måle, og så bunden. Så bunden, som hedder grundlinjen, og den, der går lige op, som hedder højden, dem ganger man med hinanden, og så dividerer man det hele med 2. Og så har vi areal. Yes. Godt. Sådan. Og det er os, det er vi, det er vi, det er os, I, og det er they, det er de. Ja. Det er ganske normalt begavede børn, vi har med at gøre. Dejlige, intelligente børn. Men deres personlige problemstillinger fylder så meget i dem, at det her skole noget, det bliver sekundært for dem. De har oplevet mange nederlag. Mange i form af, at de ikke kan koncentrere sig i timerne, ikke får lært at læse, eller bliver drillet af de andre elever. Eller der kan være sådan mange ting, der gør, at det for eleverne bare ikke er særlig fedt at gå i skole. Fordelen ved at være på kostskole, det er, at eleverne, lærerne, pædagogerne, alle der er på skolen, får et meget tættere forhold til hinanden, lærer hinanden meget bedre at kende, end man ellers ville gøre, hvis vi skiltes 2:00 hver dag. Og det betyder, at vi kommer tættere på det enkelte barn. Vi får lettere ved at hjælpe hele vejen rundt. Vi støtter ikke kun op om skoledelen, men det er også den personlige udvikling, det er de sociale kompetencer. Hvad er det? Er det pizza? Åh nej. Jo, det var fint, Brian.
kommer fra? Okay. Hvad synes du om at være på Danvik? Meget godt. Man oplever nogle andre ting, når man er der. Altså, når man er derhjemme, så er det ikke så meget aktivitet, som når man er hernede. Hvad er det, der er nogle gode aktiviteter hernede? Det er for eksempel fodbold, og man kommer til stranden og bade, og skolerejser, og ja, sådan nogle slags ting. Jeg er kommet ud blandt andre, og jeg føler mig tryg, som jeg ikke har gjort i lang tid. Så har jeg ikke følt mig tryg. Jeg har været bange, og nu føler jeg mig tryg, og jeg snakker med folk og har det godt sammen med folk. Det gør da en forskel at komme herned. Jeg er ikke så tit uvenner med min plejefamilie og min bror. Så det er bare dejligt at komme hjem, når man ikke er hjemme. Og hvad er så det værste ved at være på Danvik? Just det, alle reglerne, helt klart. Fortæl mig om reglerne. Og der er så meget, man ikke må her, så man er vant til at må derhjemme. Og man er vant til at lige gøre, hvad der passer en. Og her skal man jo sige til alle voksne, hvad man skal og hvad man gerne vil, og hvor man er henne og sådan noget. Er der nogen fordele ved det? Ja, det er faktisk. De passer jo bedre på os. Så det er derfor, de gør det. Måden, man skaber et hjem for børn, det er jo ved at fastholde fællesskabet. Det vil sige, at vi bruger meget tid på, at børnene skal være sammen. At de skal lære at gøre ting for hinanden til fællesskabets gavn. Børnene har for eksempel nogle pligter. Man skiftes til at yde en del til fællesskabet. Og det er rigtig svært for nogle af vores børn, fordi at de er vant til, at det er dem, der er i centrum. Tryghed, det handler i første grad også om troværdighed, om forudsigelighed. Det handler om at finde nogle gode ting i. Det handler ikke bare om regler. Det handler også om at kunne rumme dem som dem, de er. Og så handler det langt hen ad vejen om at ville børn. Jeg skal være sikkerhedsnettet for dem. Op og sidde. Der er jo ikke kontant afregning. Det er ikke sådan, at når børn er færdige her, så kan de se, at det her har været godt for mig. Det er noget, der dukker op 5-10 år efter de har været her. At de kan se, at det havde en mening, og at det har givet dem nogle redskaber i forhold til selv at få familie og arbejde og give deres børn en ordentlig og fair chance i livet. Det er noget af det, som er fantastisk. Det er, når man får de her tilbagemeldinger fra de gamle elever. Men det er jo også fantastisk at se et barn, der kommer tumlende ind og starter her, og har det rigtig, rigtig svært med voksne, der skal bestemme, som efter et par år sprudler og slapper af, fordi at det er tryg, velvidende, at de voksne har styr på mig og mit liv. De ved, hvad der er godt for mig, og der sker ikke noget. Vil du sige godnat til mig? Godnat. Kan du sove godt? Behold du telefonen til Ingrid kommer så. Skal vi bare tage den ligesom sidst? Start fra en ende af. Det kan. Til sommer har Niklas været hos os i 3 år. Ja. Han har lært meget om sine egne grænser overfor moren. Ja. Det er, hvad du selv kan. Både i forhold til skole og sine grænser overfor andre mennesker. Ja. Niklas har vist, at han faktisk har en mening om mange ting. Og i mange sammenhænge også er i stand til at stå frem med dem. Ja. Det er det, du virkelig er blevet bedre til det sidste år. Ja. Og så har jeg lige noteret her i fremtiden. Niklas har efter 3 år hos os nu brug for at komme videre. Og det mener jeg, nu skal du skubbes ud. Altså, det har været rigtig godt, men nu skal du videre. Han har fået tilsagn om et kollegaværelse i Horsens 1. august.